Søg min nye ven. Der er sådan en video, hvor vi lige fortæller om, hvad vi skal sådan... Hvad der kommer til at ske med vores... Det er meget blomsteragtigt nu. Her i vores videoer vil vi linke vores Twitter, Facebook, Instagram i beskrivelsesboksen. Hun er bare dum. Snakket om nogle YouTubere, så linker vi selvfølgelig også deres kanal. Snakket om Gustav Vind og Novo Plego i sidste video, så dem linker vi lige her. For en dag siden. Og hvis I har nogle forslag til videoer, så må I meget, meget gerne skrive det ned i kommentarer. For noget, hun har et spejlbillede. Subscribe vores kanal. Nej, det skal ikke finde til. Hamster. Jeg har noget af det randomste i hele verden. En baby. Taste it. Hvad har du lavet i dag? Jeg har snakket. Jeg har faktisk også lavet læsetest.